afdelingen Hestehaven 3 ligger få minutter fra Gilleleje Centrum. Ejendommen er opført i 2003 som gult murstensbyggeri og er placeret i et roligt område med store grønne arealer. Afdelingen består af 6 ældreboliger med 2 værelser. Alle er indrettet med praktiske detaljer, der gør det trygt at bevæge sig rundt mellem boligens 3 primære rum. Alle beboere i Hestehaven 3 har adgang til deres egen lille forhave samt et lille udhus til opmagasinering. Lige uden for bebyggelsen findes der også et stort grønt fællesareal, som benyttes af alle områdets beboere. Gilleleje er tæt forbundet med Hillerød, Helsingør og København. Men byen har også selv meget at byde på inden for fritidsaktiviteter og indkøbsmuligheder. Blot få skridt fra bymidten finder man den altid populære Gilleleje Strand. Og centralt i byen den maleriske fiskerihavn med et af Danmarks mest aktive havnemiljøer.